Velkommen til dagens vlog. Hej Magnus. Hej. Vi er lige ned på vej ned til Irman, fordi at Magnus han er lige så sød at hjælpe ham, fordi han stillede sin bil, eller parkerede sin bil ude ved Minna i går, venstre. Og så fik han jo et par øl, og så kunne han jo ikke køre hjem igen. Så hvis han ikke havde været for Magnus, så skulle han fandme gå sådan 4-5 km eller sådan noget, ud og hente den der bil. Det er lidt sjovt. Højere nu er jeg. Ja, jeg fik besøg af Magnus her for en lille times tid siden, tror jeg. Mens jeg sad og redigerede vloggen. Den har jeg lige uploadet. Jeg har ikke som sådan nogen planer. Jeg skal lige hen med Magnus på kontoret bagefter, så tror jeg bare, vi skal se, hvad fanden der lige sker. Velkommen til i hvert fald. Jeg håber, du får en fremragende dag. Du skulle have været til højre her. Undskyld. For helvede. Idiot. Hej, Jørgen. Hej, fader. Goddag, Mads. Goddag. Fanden fint, du lige gad. Vi er på vejen igen. Nej. Vi skal hen på kontoret nu. Og så skal der lige ordnes noget med noget gave. Han ser med, gør han ikke det? Det kan måske, men det kommer først op i morgen, så er det fint. Okay. Nå, men det er fordi, at Magnus han har en kæreste, som har en lillebror. Hun har en lillebror. Og han ser med i de her videoer. Hvad var det så? Jakob, hvis du ser med. Hej med dig. Vi skal hen og finde en gave til dig. Nu. Det bliver fedt. Det bliver grineren. Det er godt. Og du må helt selv vælge, hvad han skal have, Magnus. Ikke noget, jeg tænker på, hvis du skulle hjælpe ham. En tømmer. Ja. Du må lige hilse tømmer. Så er der sgu gave. Tror du, han bliver glad for det, Magnus? Du håber på, at han bliver glad. Jeg håber på, at han bliver glad. Fordi så er du nice. Ja. Så er du nice for. Du skal lige være med at lægge den op før konfirmationen. Jamen, han tror ikke, han har pakket op klokken 15. Han sidder jo. Ikke selv i video, så han skal have egen konfirmation. Hvis du gør, så er du fandme vild i hvert fald. Jeg håber, at han bliver glad for kasketten, Magnus. Ja. Og så er vi lige blevet færdige på kontoret nu. På vej hjem igen. Klokken den er 17:25. Jeg skal nok have noget aftensmad her om ikke så forfærdeligt lang tid. Og så skal vi jo have lavet planer her i aften. Hvad der skal ske. Der sker ikke noget indtil videre. Nu har jeg bare chillet med Magnus og Irman. Og ja, det kan også godt være, at det bare bliver en chilleren aften. Det må vi lige vente og se på. Nu skal jeg blive sat af her lige om lidt. Tak for i dag, Magnus. Selv tak. Hej. Hvad skal I lave? Ikke skide stadigvæk. Vi har ikke lavet det sammen. Sådan noget som helst. Hvordan går det med projektet? Pisse kedeligt. Ja. Vi keder os for hårdt. Men vi snakker meget. Vi snakker meget. Vi har faktisk fået snakket om rigtig meget. Goddag. Ja. Mor, hun er lige slukket eller musik. Lige fået spist mig noget aftensmad. Altså, jeg har ikke fortalt til vloggen, at vi har besøg af Bro herude i de dage her. Han skulle lave sådan en video med min bror. Et eller andet, hvor de skal udfordre sig selv. Jeg må ikke sidde og spoile, hvad videoen handler om, når den ikke er offentliggjort endnu. Men det lyder meget grineren og udfordrende, det de har gang i. De er lige ude at gå en tur nu. De skal lave noget video i forlængelse af det. Og jeg ved ikke, om der sker mere i aften, eller om det bliver sådan noget stille og roligt. Hygge noget fra min side af. Det er svært at lige svare på, om der sker et eller andet. Min kammerat Jakob, han er på vej hjem fra København. Han har været til sådan noget udfordringsløb derhen i dag. Og jeg skal nok også lige have stukket hovedet sammen med Irman her senere i dag også. Men jeg opdaterer. Lige nu skal jeg bare slappe af og nyde weekenden. Fandme dejligt. Vi beslutter os for, at vi skal chille i skuret i dag. Og jeg har sådan en mærkelig summen på ørerne her. Det er ret mærkeligt. Det er som om jeg ikke rigtig kan høre noget. Det er, at du stopper det der med, at du fortæller ting til kameraet, før du fortæller det til os. Ja. Det er mærkeligt. Jeg ved aldrig, hvad der sker i dit liv, men jeg skal se dine vlogs for at finde ud af det. Jeg har ikke vidst helt op. To sekunder. Gutter, jeg har sådan en summen på øret. Jeg har sådan en summen på øret for tiden. Jeg sidder med ham hele aften, og så siger han nu. Det er fordi, det lige er kommet. Ja, jeg havde det også mærket selv. Okay, det er ked af. Jeg havde det også mærket. I hvert fald. Så skal vi hygge, og Christian og bror herovre og sådan noget. Hej! Vi ses. Godnat. Vi ses, min ven. Tak for det. Okay. Hey, okay, vi. Vi sidder lige og måler tandpasta. Prøv sådan her. Hvad fanden er det der? Hvad fanden er det? Han var da sådan en traveler. Kan du sove godt, fyret?
Hvad er det, putter du i nu? Prøv nu. Jeg putter lige lidt creme i hovedet, så får man den glat hud i morgen tidlig. Pro tips. Ja, det er rigtigt. Jeg ved, jeg skal til at begynde på det, så jeg mit øje ikke fucker. Du, hvor du er. Så får du sådan en clean skin, ligesom mig. Nå, folkens, dagen den er ved at nå til vejs ende nu. Og jeg skal så småt til at hoppe i putkassen. Det bliver fandme dejligt. Men jeg har faktisk ikke fået så meget søvn i nat heller ikke. Så det bliver sgu dejligt at kunne sove ud. Skal jeg ikke så meget i morgen søndag. Skal også bare holde weekend der og nyde, at jeg er fri fra skole. Så det bliver sgu meget chilleren i morgen også, tror jeg. Ellers så tusind tak, fordi I har set med i dag. Jeg håber, I vil følge med igen i morgen til endnu en video. Så må vi lige finde ud af i fællesskab, hvad der skal ske. Vi ses i hvert fald igen i morgen. Kan I hygge jer. Hej hej.